Så Holmgaard, først og fremmest velkommen hjem, kan vi næsten sige til Fortuna, for du kender jo alt her omkring klubben. Tak for det. Ja, jeg kender meget til klubben, og ja, det er dejligt at være hjemme igen. Hvordan er det at komme tilbage til Fortuna efter en smut i Tyskland? Jamen, det er dejligt. Det er altid dejligt at vende tilbage og ja, komme hjem i trygge rammer. Så ja, jeg nyder det. Og nu var det jo ikke planen, at du skulle spille i Fortuna i første omgang. Du er her på en lejeaftale. Der er nogle point, der skal opfylde for, at man kan spille i England. Så hvad ser du ind til frem til i de her måneder, du skal være her? Jamen, jeg skal optimere på alle parametre. Både kroppen, ja, mål på banen og ja, uden for banen. Det glæder mig sindssygt meget til. Ja. Og så er det også første gang gået ud fra i din karriere, at du ikke skal spille ved siden af din tvillingsøster, og så i så lang tid, som det bliver nu. Ja, det er første gang. Men det er fint nok. Det er kun lærerigt for os begge to. Nu er det kun 4 måneder, det drejer sig om, så ja, det skal nok gå. Og den her indlæringsproces, der ofte er, når man kommer til en ny klub, det bliver vel næsten det nemmeste i hele verden, tænker jeg, for dig, fordi alt og alle omkring klubben er jo nogen, du kender allerede. Ja, altså det er helt klart. Det har også været med i mine overvejelser, i og med, at jeg valgte Fortuna, fordi jeg kender det hele. Jeg skal ikke til at lære nye ting at kende. Selvfølgelig er der en papir, som jeg ikke kender, men alt rundt om, det kender jeg, og det var en, ja, det var en stor prioritet i min beslutning. Og nu er du så kommet og haft et par træninger, også en kamp indtil videre med holdet. Hvad er de sådan første indtryk af truppen, som den er nuværende? Jamen, jeg synes, vi har en mega spændende trup, mange talenter. Selvfølgelig så var kampen mod Sundby, ja, altså det kunne godt gøres bedre, men jeg synes også, vi viste mange gode takter. Det var første kamp. Jeg synes, det ser godt ud, lover godt til fremtiden. Ja. Og så er der tysk modstander inden så længe i Champions League også. Der tænker jeg næsten, at du kommer til at kan bidrage lidt ekstra, for du har nok noget indgående viden til Frankfurt i forhold til, hvad Fortuna-truppen har i forvejen. Ja, altså jeg kender godt Frankfurt. Det er et godt hold, et stærkt hold, der kommer med en masse power. Men ja, altså, jeg tror på os, jeg tror på vores chancer, så det bliver spændende at møde dem. Velkommen hjem endnu en gang. Tak for det.